Moin internet. Min sidste video var lidt følelsesladet, kan man troligt sige. Og fuldstændig uden beviser. Men det er hvad der sker, når man fuldstændig er alene og så videre der, og ikke har nogen at snakke med, eller nogen har... Ja, så bliver man sgu sådan meget ked af det og følelsesladet. Særligt når staten betaler så mange penge for at hjælpe mig, og der så ikke er nogen, der stiller de her bosteder, hvor det var til ansvar. Og særligt når vi nu lige har haft den her sag, hvor der angiveligt var en skizofren mand, min er, der angiveligt lavet nogle ting, jeg tror det var på Amager eller i Amager Center eller noget stil. Jeg har ikke fulgt så meget med. Og jeg ved heller ikke om hvorvidt han er dømt eller ikke dømt i det. Derfor er jeg nødt til at sige angiveligt. Og jeg er ikke dommer og ting og sager, så selvfølgelig som med alle mine videoer, også som der ligesom er i disclaimeren før, de hovedparten af mine videoer. Nogle har jeg glemt det og gør det ved, men uanset det, så er videoerne på min kanal selvfølgelig min personlige mening og min personlige opfattelse af omverdenen omkring mig. Dog er der jo videoer som blandt andet den her, og også der, hvor Gribskov Kommune jo har haft vidst, at jeg har liggende inde med andre borgers CPR-nummer, og det har de så valgt ikke at gøre noget ved. Og nu er jeg så heldigvis også snublet over en mail, hvor man rent faktisk, en yderligere mail, hvor man indrømmer, at man har slettet beviser efter en aftale, man har indgået med den der tvindskole, som har overdraget de her mange personnumre til mig. Det har man som forvaltning i Gribskov Kommune i Nordsjælland siddet og indrømmet ved at skrive det på en mail til tvindskolen. Man kan sige mange ting om det, men min personlige mening og opfattelse det er, at man kraftstejler med godt nok dum, hvis man sidder og skriver det direkte på en mail til tvindskolen. Man har indgået en ulovlig aftale omkring at bortskaffe beviser, for man har ødelagt beviser. Det er fandme godt nok dumt. Det er min personlige mening og personlig holdning. Den er jo fuldstændig stået af der. Til den her video her. Jeg påstår jo, at jeg rejser påstanden om, at Katie Brakke Christensen gør, hvad han kan, og sammen med resten af den socialfaglige organisation gør, hvad man kan, for aktivt at forhindre mig indsigt i mine akter. Og det er jo så en krænkelse af menneskerettigheder, fordi jeg har ret til at kunne forsvare mig mod alle anklager. Det er alle mennesker ret til. Og hvis jeg ikke kan få adgang til alle akter i en sag, jamen så kan jeg jo heller ikke have en færre rettergang. Om det så er for Ankestyrelsen, familieretshus, en decideret retssag, whatever. Det er sådan set underordnet. Jeg skal jo have adgang til akter. Særligt når det også står i forvaltningsloven, så skal jeg have, og man så ikke vælger ikke at overholde den. Og igen, alt det her, det er også noget, som det her Socialtilsyn Midt er oplyst om, og Gribskov Kommune og alle mulige andre. Men man gør ikke noget, fordi jeg er bare udsat borger, så fuck Manfred. Og det har jeg sgu meget svært ved at se, hvorfor man gider at give penge til det. Gider at give penge til og så mange penge i døgnet for en udsat borger psykisk syg. Alt det, hvad man nu snart vil. Det er jo stadig de sidste 100 års tabu omkring, hvad udsatte borgere psykisk syg kan og ikke kan. Så whatever, psykisk syg, udsat borgere, psykisk udfordret, whatever. Fordommene og tabu er stadig det samme. Så, men jeg synes, det er ærgerligt at bruge så mange tusind kroner af danske skattekroner på det her i døgnet. Og så er der ikke nogen, der holder nogen til ansvar for noget som helst. Det synes jeg er skammeligt. Men ja, de her bosteder er bygget sådan op, så der er en overordnet, hvad skal man sige, titel på dem. De her cirkusbosteder, de ligger flere steder rundt omkring i Danmark.
Og når man har bosted har status af koncern, whatever, så hører de automatisk under socialtilsyn midt, uanset hvor i landet de ligger hen. Om de ligger på Bornholm, om de ligger i Skagen, eller om de ligger i, hvad fanden, Kolding, eller på Fyn, whatever, eller noget i Region Midt. Så er det sådan set det, alt hører under. Så derfor og ikke Region Syd, og derfor tilsyn Syd, hvis man skulle undre sig. Men det bygger sådan op, det her cirkus, så der er mange forskellige steder rundt omkring i Danmark, der hedder det. Altså, det er en stor organisation, så derfor så burde de også kende til loven og reglerne. Og uanset om det er en stor leje, så skal et bosted, der arbejder ud fra serviceloven, og dermed også ud fra forvaltningsloven, kende til den. Og man skal ikke begynde at arbejde udenom den. Altså, man arbejder ud fra den, og ikke udenom den, når det er muligt, overtræder den. Det er ulovligt, det siger sig selv. Altså, sådan er det. Særligt hvis man ikke har fagligheden til, ligesom, til en fortidsmål, så skal man sgu ikke... Nej. Nå. Men i hvert fald, Christina, og nu siger jeg bare Rosman, det er helt sikkert forkert udtalt, hun er som kontaktperson for alle de her bosteder her på Fyn. Det her, det er jo i øvrigt information, der er frit tilgængeligt gennem tilbudsportalen, som er sådan en... et sted, hvor kommuner og så videre kan gå hen ligesom for at finde ud af, okay, hvad for nogle bosteder, og hvorhen, og hvad kan de, og sådan bla bla bla, angiveligt, fordi det skulle angiveligt også være godkendt til autisme, det her bosted her, men ja, så galt som det er gået, så har det jo også været en tidlig løgn, og sådan det. Men hun er jo så støtte, eller ikke støtte, hun er så kontaktperson, altså øverst, det er hende, man kontakter i forhold til de her bosteder, så hun er lederen af dem, det siger sig selv. Og de her takster her, det er jo, hvad det koster i døgnet. Kan cirka mellem de her 600 til de her cirka 4500 kroner. Så den der Eskebjergsvej har aldrig været tilknyttet. Men igen, det er jo så lavet sådan, så Eskebjergsvej hører så, eller er dem, der har... hvad skal man sige, autoritet, eller fanden det hedder, over Møllebakkevej. Og Møllebakkevej har så autoritet over, hvad hedder det, Forborgvej, hvor jeg så nu er. Så hvis man, jeg bryder mig ikke om forandringer og ting, så sådan er det med autisme, men hvis man blot, så man ikke fisser rundt og chikinerer andre borger, fordi jeg lige finder ud, hvor han handler ham der Manfredi. Og igen, jeg har også overvågning op, så der vil jeg lige opsøge mig for at sige igen, at det synes jeg faktisk ikke kunne være skidt ret op, så det kunne jeg godt tænke mig at lade være med at gøre. Og jeg nævner alene, at jamen, altså, jeg er på Forborgvej, så at sige. Ja, fordi så man netop ikke laver alt muligt. Og med en ubevidst chikane af borgere. Jamen er det her, man har brugt, det her, man har brugt, det her, man havde brugt. Nej, det er det ikke. Det er Forborgvej. Igen, ikke nogen opfordring til, kom op og spørg og snak og sådan ting, og sagde, nej tak, det kunne jeg faktisk godt tænke mig, at man lader være med. Fordi igen, jeg er autist, så det med forandringer og nye mennesker og nye steder og sådan noget der, det kan jeg ikke håndtere. Og sådan det. Uanset om jeg virker til at kunne formulere mig, når jeg er overskud, det er jo sådan set, ja. Det kan jeg ikke, hvis der lige pludselig er med helbredsforandringer, nye mennesker og ting, og så brænder jeg fuldstændig sammen, så siger jeg, så er det bare, så kan jeg slet ikke kapere det alt sammen, og så bruger en hel masse energi, og sådan er det. Så lad venligst være med at opsøge mig. Jeg vil opfatte det som chikane, og jeg har også overvågning op, så lad være med det. Tak. Men i forhold til det her på Forborgvej, som jeg så måske, hvis nok hører under Eskebjergvej, men alligevel så har det så åbenbart adresse officielt set på Møllebakkevej. Så, ja, det jeg ved ikke. Det er nok bare lidt dogenskab og lidt copy-pasting, jeg ved ikke. Men i hvert fald, det her er jo så, koster så ikke kun 600 kroner i døgnet, hvis det er. Det koster op imod lige omkring de her 3.000 til lidt op over de her 3.500 kroner i døgnet. Så skal man for helvede vel også yde bare lidt støtte og lidt hjælp til medicin og dokumentere og overholde loven ude ved akter, når det er. Skulle jeg mene, fordi alle er jo lige for loven. Eller er man? Åbenbart ikke. Nå, men i hvert fald her, der står der jo så, og det er jo så den 24. oktober
2022. Og klokken lort om aftenen har Christina Rosman åbenbart sendt det der til mig der. Men i hvert fald så skriver så, hej Manfred, og din akta ligger nu i din postkasse, og nøglen er blevet lagt på havebordet foran din bolig. Og så nævner man også noget med hærværk, og naturligvis er man til politiet, og der rejser erstatningskrav, og så videre. Og det er fint nok. Det skal man selvfølgelig have, der man selvfølgelig ret til at gøre, komme en masse påstand. Problemet er så bare blot for Christina, når hun ikke selv kan finde ud af at overholde loven, så er hun lige pludselig overhovedet troværdig, og det er organisationen heller ikke. Og det her, det er selvfølgelig en arbejdsmail, og det er også et arbejdsnummer, det her. Det er jo arbejdsrelateret, men uanset det, så må jeg bede om, man lader være med at kontakte dem. Jeg kan ikke se, hvad point det skulle have for en almindelig borger at gøre det. Journalister kunne måske nok ville kontakte for at få en kommentar eller noget. Men almindelige borgere skulle gøre det, det ser jeg ikke grund til, at man gør det. Men i hvert fald, så har Christina jo udviklingschef, står der også her, udviklingschef, det vil sige, hun er en del af ledelsen, så hun skal også kende til loven og ting og sager, og hun udvikler også derfor også medarbejdere og talenter osv., eller fandt det nu, hvordan man nu skal se på det. Så derfor skal hun jo også kunne videregive, hvad loven er. Og det her, det er jo sådan nogenlunde i orden, bortset fra, at jeg rent faktisk har bedt om, det er sket gennem e-boks. Og det gjorde jeg så allerede på det tidspunkt, fordi jeg gider ikke sidde her og tingene i papirform, for ligesom at skulle scanne det ind og tænke, at det gider jeg faktisk ikke. Jeg vil bare have det i pdf-form, og så er det selvfølgelig også meget nemmere for et bosted, eller hvem fanden det nu end skulle være, ligesom at søge efter nogle navne, eller et eller nogle term, som man gerne vil have overstreget, og derfor også nemmere at sørge for, at de ikke overtræder GDPR. Så det er sådan set win-win for alle. Men Christina, hun skriver så her den 29. december 2022. Hej Manfred, det er desværre ikke muligt for os at sende din akter via e-boks. Nå, det var da mærkeligt, fordi at jeg snakkede jo med e-boks, erhverv, support, whatever i går, og til min overraskelse, fordi jeg har ikke selv en virksomhed, så hvor fanden skulle jeg vide det fra, men til min overraskelse, så skal man ikke gøre noget for at oprette en erhvervs e-boks. Det er bare noget, der er, når man har oprettet en virksomhed. Så det her med, at man ikke kan sende mine akter, som i øvrigt vil være levere dem personligt på en sikker måde, fordi det er jo persondata, det beundrer mig lidt, at man som bosted, der har med udsatte borgere og arbejdet for serviceloven og forvaltningsloven osv. og derfor også bør kende til persondataloven, nu kaldet GDPR-lovgivningen. Det undrer mig, at man ikke forstår det. Og særligt undrer det mig så, at den her udviklingschef, Christina Rosman, så sidder, jeg vil derfor foreslå, at vi lægger dem foran de smadrede ruder i morgen kl. 15. Og igen, jeg er ikke blevet dømt for noget af det der, så til nogle af dem, der har set mine andre videoer der, så derfor så, jamen har jeg både gjort det, men jeg har ikke gjort det. Altså man kan sige, man kan påstå nok, hvad man nu vil. En dommer har ikke afsagt kendelse over det, så derfor så har jeg hverken gjort det, men jeg har heller ikke gjort det. Altså det er sådan set, det er dommer, der skal afgøre, om jeg har gjort det eller ikke gjort det. Og det ved politiet, såvel som bostedet, såvel som jeg, såvel som sagsbehandler, at det er sådan, det foregår. Sådan er det. Men den her udviklingschef foreslår så nu at lægge mine akter personfølsomme data frit tilgængeligt for alle og enhver at kunne nuppe andre borgere. Og jeg siger ikke, at andre borgere vil gøre det. Eller tænke over, at det var skadeligt, hvis de gjorde det, eller whatever. Men muligheden er der. Man lægger ikke personfølsomme data frit tilgængeligt. Det gør man ikke. Og igen tilbage til, hvis man har set mine videoer der, så ved man godt, hvor de smadrede vinduer er henne. Og man vil også kunne se, at der er sgu masser af trafik der. Der vil være trafik fra alle mulige nemlig.com og alle mulige håndværkere og så videre der. Der lægger man ikke personfølsomme data. Den overtræder sig persondataloven, hvis man havde gjort det.
Og nu den her sådan set også, det er jo sådan set hendes oprindelige forslag, så at sige. Og hun foreslår også, at Alternative kan komme med et andet forslag, og det har jeg også gjort. Jeg har rent faktisk udkøbt USB-stik selv for egen regning, for ligesom at lege med på lejen og hjælpe dem med at udlevere mine akter til mig, som man så nu sætter sig fuldstændig også på bagbenen over. Nu skal det være personligt. Nu kan man ikke bare lægge dem under et vindue eller en postkasse. Nej, det skal være personligt. Ja. Og det er jo sådan set okay, for ellers overtræder man GDPR. Og det er netop Kenny Brakke Christiansens påstand. Men i og med at påstå det, så siger han, så anklager han sådan også sin chef, Christina Rossmann, for at overtrykke GDPR. Fordi Christina Rossmann har jo selv i hvert fald formidlet, at de mine akter i oktober jo lå min postkasse. Men herover i det her dokument, jeg nu kommer til her, jamen der siger han så, at de ikke kan lægge min postkasse, fordi det vil overtrække GDPR. Ej, enten er det forbudt, eller så ikke. Sådan det. Det er ikke begge dele. Særligt ikke, når hans egen chef, Christina Rossmann, har gjort det. Altså, så man har ikke styrket en skid overhovedet, og man gør en hel masse for ligesom at modarbejde mig for at få mine akter. Og det har man gjort igennem 3 måneder nu, bare i forhold til, hvor jeg nu er her på forarbejde. 3 måneder nu, bare i forhold til her. Altså, der blev tvangsflyttet til, jeg tror, det var fandme det i starten af april eller noget af den stil der, så 2,5-3 måneder snart deromkring. Ja, nå, men det her, der har jeg jo så også svaret og kritiseret hende heroppe i det her, og rent faktisk også kaldt hende lillebitte og tåbelig. Fordi jeg skriver rent faktisk også, at jeg har gentagne gange bedt mig om at lave mig kontakt med fysisk og elektronisk og så videre der. Og jeg kalder hende faktisk også psykopatisk og har hjerne og så videre der. Igen, meget simplificeret, og det ved enhver fagperson også. En psykopat er sådan set en, der godt kan sætte sig ind i andre folks behov, men vælger bare at sige, fuck ja, yeah, mine behov er vigtigere end dine og alle andres. Så, og man sidder der som fagperson bare og, fuck dig, vi skriver, vi gør, hvad det passer os. Dine behov betyder ikke noget. Det er sådan set derfor, jeg sidder og kalder hende psykopatisk. Så, så kommer jeg sådan set til os til, at her at de masser, man så yder mere af hendes tåbelige psykopatiske bitte hjerne og hendes tåbelige forslag, at man lægger en personfølelse med datafrit, personfølelse datafrit tilgængeligt for alle og enhver, at yderligere gave til mig. Og det er så også der, hvor jeg ligesom tænker, at de begynder at være klar, okay, jeg ved sgu godt, hvordan loven hænger sammen, og så har man egentlig taget gjort en helvedes masse for at køre på mig igen og igen og igen og igen og igen. Og jeg har igen bedt om, at man, sender dem gennem e-boks og ingen andre steder, men det vil man ikke. Så tænkte jeg, okay, hvis ikke I vil det, jamen, så køber jeg da et USB-stik for egne penge, eller skat, whatever. Altså, jeg er folketingspensionist, så jeg får penge, min løn kommer fra andre skatteborgere, og det er selvfølgelig rigtig glad for, at den gør dig ikke noget. Det er også der, hvor jeg kan købe de ting, som jeg nu køber, så hvis der er nogen, der skulle stille spørgsmål, så tegner om det, som der er nogen, der har gjort. Hvorfor er min AirPods fra? Jamen, det kan jeg også takke andre borgere for, at jeg rent faktisk kan købe. Så tak for det. Nå, men i hvert fald her, der er det så Kenny Brakke Christiansen, og jeg har ingen idé om, hvem det er. Jeg er bare en, der lige pludselig har skrevet til mig, der sådan, nå, hvem fanden er du? Jeg antager, at det her menneske her, Kenny Brakke, som nu åbenbart vil have, at jeg skal underkaste mig, for det er sådan, jeg ser det. Man vil ikke lægge de her akter i postkassen, når man vil gerne banke på min dør, og så kommer jeg med en kumulut. Der er ingen grund til, hvis jeg har bedt mig om at nu lægge det her USB-stik, fordi man igen og igen nægter ligesom at udlevere dem i min e-boks, så lægge de i postkassen. Så er der ikke nogen grund til det, og jeg har gjort det gentagne gange, så er det samme som samtykke eller fuldmagt, whatever, til at lægge det i min postkasse. Og udover det, postbud, eller postnord, eller fandt det nu snart hedder nogen bag, kan jo fint lægge sygesikringsbeviser og alt muligt andet i en postkasse. Så selvfølgelig kan man også lægge et USB-stik med nogle andre i en postkasse. Og det har man jo gjort før. Godt i papirform, men stadigvæk, det har man jo gjort før. Så formålet med ligesom, her der akterne, jeg kan ikke se et andet formål end at
hvad skal man sige, der er et ord for, jeg kan huske, hvad det hedder, positionere mig i hvert fald højere end, eller positionere dem højere end jeg, eller skal bare hjem her, og nå, tak for akten, åh, det er egentlig, ja, tak for jer, det er noget, jeg har ret til at følge over, her skal jeg, der er ikke noget andet point i det, fordi selvfølgelig kan de lægge akterne i min postkasse, de vil ikke. Nå, og udover det, jamen, jeg formoder, at han jo må være en eller anden form for noget, som det her bosted her har besluttet, prøv at høre, det er altså din støttekontaktperson, og fuck dig, om du har lyst til at have det godt med det, og du har ikke mødt personen før, men ved du, at det var noget, vi besluttede, så fuck dig, kan du fucking fatte det, lille bitte autist, bare luk din røv. Ja, og Ragnhild Andersen, jeg aner ikke, hvad fanden det er, men det er jo også nogen, der har haft skrevet til mig, og Christina Rossmann har også skrevet til mig. Dina Foskær, jeg aner ikke, hvem fanden det er, men det er jo også en, der har været siddet, der også har skrevet til, hvem fanden det er. Rigtigt af ledelsen og whatever, og der havde mange ind over her. Så det her med, at man åbenbart meget bredt ikke forstår GDPR, den europæiske forkortelse, eller persondatalovgivning, det er jo yderst besynderligt, synes jeg. Men jeg har anmodet om at skrive her. Jeg har anmodet om at få indsigt i mine akter. Jævnfør GDPR er de forpligtet til at overlevere den ønskede USB-nøgle personligt til mig. Nej, det er de sådan set ikke. De er forpligtet, jævnfør forvaltningsloven, at ud og aflevere de akter, som jeg ønsker det, medmindre det er for stort gene eller besvær for dem. Det er de forpligtet til. Så det der med GDPR at aflevere dem personligt, og når postbudet fint kan lægge bankkort og hvad hedder det, og sygesikringsbevis og ting og sager der, som jeg lige har modtaget sygesikringsbevis i min postkasse fra PostNord, så kan de kraftigt måske lægge det der. Så det er ikke engang lort, de har tænkt sig at fyre det her. Og de vil rigtig gerne aflevere den til mig i dag, og 8. juni og 2023 kl. 12, og de vil bare på, bla bla bla. Og jeg bedes bekræfte ovenstående, og at det vil foregå fra min side på en stille og ordentlig måde, uden nogen former for trusler eller fysiske og psykiske voldelige optrappende tilgang mod personale fra DSO. Altså, hele det der, det er sådan set meget besynderligt, altså, og indlede det der, men jeg bedes bekræfte det, og så skal jeg sådan set indtaget bare sørge for at indordne mig og holde min kæft. Fordi det her heroppe, jævnfør GDPR, det er ikke engang lort, det er løgn og latin. Så det her med, man så nu vil have mig til at underkaste mig, nej, jeg gider ikke. Hvorfor skal jeg gøre det? Loven er, hvad den er, den er lige for alle, og sådan er det. Og de gentager sig, at de vil meget gerne aflevere min nøgle, USB-nøgle kl. 12, så bekræft endelig dette. Igen har jeg sagt mange gange, læg den i postkassen. Bare gør det. Men det vil man ikke. Men jeg vil meget gerne... Her, der er den altså en konvolut. Det er der ikke en grund til. Ingen grund til det. Men igen, man vil hellere bestemme over mig, end ligesom at følge loven. Og gøre, hvad jeg er tryg ved. Det betyder noget for dem, hvad deres behov er. Og deres behov er at bestemme over mig. Det vil det betyde noget. Min behov for tryghed og trivsel, det er faktisk ikke, hvad der betyder noget for de mennesker. Tydeligvis. Og så skriver man igen, og det er så også en direkte løgn, det her. Uden bekræftelse er det ikke muligt. Eller sikkert at levere dine akter på USB-nøgle. Det er løgn. Løgn. Hvis jeg siger, læg dem og insisterer den på, læg den i min postkasse. Hvis jeg insisterer på det igen og igen og igen og igen og igen, hvis jeg insisterer på det, så tager jeg ansvaret for, hvad der så end måtte ske for, om det er sikkert eller ej. Så det der med, at det ikke er muligt eller sikkert, det er jo også en gang lort at fyre af. Så det her med, at vi ønsker på bedste vis at imødekomme dine øvrige krav, og krav, det synes jeg er meget, ja, krævende. Altså, jeg har altid bare mere brugt mig om ønsker, men det er jo så deres måde ligesom at gøre det meget... negativt på, og behov. Behov, der er det fint med, fordi det er jo, at altså alle mennesker har nogle behov, og nogle ønsker og så videre. Sådan det. Men dette forudsætter i høj grad, at vi har mulighed for at kunne kommunikere med dig. Okay, så indrammer man jo her, at man ikke har mulighed for at kommunikere med mig. Hvordan i helvede skal man så kunne dokumentere noget som helst i forhold til mig? Det kan man ikke.
og det skal man også. Man har pligt til at dokumentere, og også omsorgspligt og sådan nogle ting har man også til, har man også pligt til. Men det behøves det her brudsted åbenbart ikke. Og alligevel så sidder de skovler flere tusind kroner ind, altså i døgnet. De her tæt på, jeg ved ikke præcis hvor meget de får, det er et sted mellem de her 2900 og lidt over 3500 kroner i døgnet. Fordi igen, jeg kan jo sjovt nok ikke få lov at få agt til, og hvordan kan det måtte være, at jeg ikke kan få lov til det? Det virker for mig meget som en indrømmelse i sig selv. Så, men i hvert fald de her tæt på 3000 kroner i døgnet. Og det har man jo så gjort siden oktober 2022. Så man har fået rigtig mange statskroner for det her. Og at det så ikke er lykkedes ligesom at man kan kommunikere med mig, jamen, så er det jo så det, at man skal være voksen nok til at sige fra de her voksne ansvarlige mennesker, der er tydeligvis ikke er en skid om loven, eller i hvert fald ikke ved andet. Så er det det, man skal sige, jamen det her, det går sgu ikke. Vi kan ikke hjælpe den her borger, som det er det, vi får penge for den danske stat. Vi kan ikke hjælpe den her borger. Vi bliver sgu nødt til at opsætte den her kontrakt, fordi det er den voksne ansvarlige ting. Vi har indgået en kontrakt om at levere et produkt. Det produkt, det er trivsel og velvære for den her borger, som ikke kan opnå det på egen hånd. Jeg synes ikke, at min reaktion eller noget som helst, at man heller ikke engang gider at overholde loven og udlevere akter, som man skal hjem for loven, det synes jeg ikke indikerer, at der er nogen trivsel eller på noget som helst punkt, at der kan blive det. Særligt, når man også skriver her, forudsætter i høj grad det mulighed for at kommunikere med dig. Nå. Og igen, så synes jeg også, det er meget sjovt, at man skriver her, det forudsætter, at vi har mulighed for at kommunikere med dig. Og her så er man så bestillet ud, at det er det der mad, du skal have, og så kan du lære det, så kan du holde din kæft, kan du fatte det? Flot! Okay. Og muligheden for varm mad og sådan nogle ting, og så er det her, og frugt og grønt, grønt gulerødder, nej, det kan ikke, det er ikke nærings, hvad skal man sige, inden for næringstabellen og alt det der. Gulerødder giver ikke alle de vitaminer, man skal have, og det ved de også godt. Sådan er det. Men så skriver de jo så her, leveringen er mandag og torsdag mellem 12.30 og 13.30. Og for en fagperson inden for autisme, jamen, der vil man også bare sidde der og sådan, nej, hold da kæft, det er simpelthen foransvendt det der. Der er simpelthen alt for meget usikkerhed, alt for mange ukendte faktorer, alt for meget, der kan kunne, for mange tanker, der kan blive startet og sådan ting, og så er det, det er nej. Og igen, så har det jo sådan noget at gøre med, hvad der er bedst for bostedet, og hvad de vil have for dem. Ikke ved jeg, hvad jeg har behov for, og hvad der kan hjælpe mig. Og igen, hvis man ikke er i stand til at opfylde, hvad jeg har behov for, og jeg bliver ved at sige, prøv at høre, jeg har behov for det her, jeg har behov for det her, jeg har behov for det her. Hvorfor opsiger man så ikke kontrakten for ligesom at få fred? Hvorfor gider man at høre på mig? Fordi man er grådig. Af min mening og min opfattelse. Så, men i hvert fald en time, altså skal man være dårlig til at planlægge, hvis det kan gå galt jo, men i hvert fald skulle der blive ændringer i leveringstidspunktet, vil vi sende dig en sms. Man har lige siddet indrømmet, man ikke kan kommunikere med mig. Hvorfor i helvede så sende en sms, fordi de ved udmærket godt, at jeg har blokeret alle sms'er eller alle numre, så de kan ikke sende sms'er til mig. Og for enhver, der bare har haft været i nærheden af telefoner de sidste 20 år, ved jo godt, man kan sagtens blokere en kontakt i sin telefonbog, men alligevel sende sms'er til kontakten. Kontakten kan bare ikke sende sms'er til en. Det ved alle og enhver, men det vælger DSO ikke at vide. Sjovt nok. Så jeg synes hele det her at er rigtig ærgerligt. Og det bedste hele tiden er det, jeg så. Man er lige til at komme med en helvedes masse. Det her gør du, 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 det her gør du. Men jeg vil rigtig gerne samarbejde med dig og dine behov og dine krav. Men du må faktisk ikke få nogen om opfyldt, så kan du lige holde din kæft. Det hænger ikke sammen at sidde og komme med mere. Det er sådan her, det er, det er sådan her, det er, det er sådan her, det er, det er sådan her, det er. Og det er sådan her, det er. Og så er det sådan her, det er. Men det er faktisk sådan her, det er. Og dine behov, fuck dem, fordi det er vores behov, og det er sådan her, det er. Stort! Jeg vil da her. Jeg vil da. Jeg bøjer mig selvfølgelig for jeres ultimative magt, fordi jeg var udsat borger, så fuck mig. Det gør jeg da. Det er ikke en skid. Godt, at jeg er udsat borger, men det gør mig fandme ikke dum
og jeg ikke har de samme rettigheder som andre mennesker. Det gør det ikke. Det kræver ligesom mine rettigheder som mennesker også. Jeg kan ikke forsvare mig mod nogle anklager, fordi jeg har ikke ret til ligesom at få akterne. Så, ja, lidt galde og også lidt umedicineret ADHD, sådan det. Men i hvert fald, Christina Rossmann her jo, er jo direkte impliceret i det her, at jeg ikke kan få mine akter. Og hun har også selv tid at foreslå her, vi lægger bare en konvolut med dem her ude i fri, så jeg ikke kommer til dem. Flot, hvor er du dygtig, altså hvad er det for en, altså, ja. Og igen, sidder Kenneth Brakke jo så og Christiansen og forhindrer mig i at få aktindsigterne, med, eller aktindsigt på USB-stik, fordi nu kan de lige pludselig hjemme få GDPR ikke udleveret på en USB-nøgle til mig, medmindre det sker personligt. Altså, så har man jo sådan set lige siddet og beskyldt, skråstreg indrømmet, at lederen Christina Rossmann har overtrådt loven. Altså, man kan ikke både udlevere akterne, og så nogle måneder efter, så lige bliver det er faktisk ulovligt, så det må vi ikke. Ej, det kan man ikke. Det kan man ikke. Så man kan sagtens udlevere de her akter her, og udover det, efter hvad Kenny påstår, så har hans leder, eller hans chef, Christina Rossmann, overtrådt loven. Det var en påstående, når han sidder og skriver sådan her. Og igen, så forstår man simpelthen bare ikke loven. Det gør man ikke. Så jeg håber, at man begynder at vågne op og forstå på det her bosted og socialt tilsyn med, som jeg også har oplyst det her mange gange, men jeg ikke engang kan få mine akter, at de så rent faktisk begynder at vågne op og tænke, nå for fanden, det kan være, vi skal tage og lave den der ting, som tilsynsførende myndighed rent faktisk gør, sørge for, at bostederne de overholder loven. Det er jo også, ja, så lad os komme sted og sørge for det. Det håber jeg, at man gider at gøre, fordi det her det er jo for idiotisk. At sidde og også de alle de her politikere og sige, at budgettet skrider altså bare over i forhold på budgetterne på socialområdet. Det gør det altså bare, og vi ved bare ikke hvordan. Der bliver ikke kontrol med noget som helst. Ja, det var sgu da bare så mærkeligt. Hvordan kan det må være? Undskyld mig, men det er kraftigt, men det er godt nok det dummeste. Så kaste penge efter alt muligt lort, uden rent faktisk at få en bekræftelse af, at gør det noget, virker det noget, fordi man ikke gider at holde tilsyn. Og det var mærkeligt, at budgettet skrevet. Hold kæft, det er mærkeligt. Ej, hvor er det mærkeligt. Ej, hvor er det mærkeligt. Så man gad lige at holde styr på tingene og holde bostederne til ansvar osv. Så er jeg faktisk meget sikker på, at jamen, så vil alle kunne få det meget bedre og meget, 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 meget billigere. Og alle vil kunne trives og integreres, men det er måske et dumt ord, det er lidt giftigt nu om dagen, men i hvert fald kunne bidrage på et eller andet punkt til samfundet. I stedet for det her, det er fuldstændig åndssvagt. Det er min personlige mening og opfattelse, og igen, jeg rejser selvfølgelig påstanden om, at både Kenny Brakman, som har den her arbejdsmail, lad være med at skrive til den. Det ser jeg ikke nogen grund for, egentlig, hvad skal man sige, privatpersoner at gøre. Jeg synes, det bliver fuldstændig åndssvagt. Journalister kunne nok godt have en interesse i at høre, hvad fanden det for noget? Fatter du ikke, hvad sagt på en pæn og ordentlig måde? Men forstår du ikke, hvad GDPR er og sådan nogle ting? Og så det der, det er jo ikke rigtigt, og jada, jada, jada. Det kunne jeg se en point i, men igen, almindelige privatborgere, det kan jeg ikke se en point i, så lad være med at opsøge eller på anden måde elektronisk eller fysisk yde selvtægt mod de ansatte, uanset hvad jeg påstår eller ikke påstår. Altså det ser ikke hjælper hverken bostedet, mig eller dem, der måtte yde den her chikane eller selvtægt, whatever. Det ser jeg ikke. Så igen, lad være. Tak. Så har jeg jo så Ragnhild Andersen, som jo så også rejser påstanden om, forhindrer mig i at få aktindsigt, fordi hun er informeret om det her, og hun så ikke gør noget ved det. Det er jo det samme, som at forhindre mig i at få aktindsigt. Christina Rossmann, som jo er øverste leder for de her bosteder her, Dina Foskær er jo også informeret om det her, så hende rejser selvfølgelig også påstanden om,
aktivt forhindrer mig i at få adgang til de akter, og dermed så krænker man sådan set min menneskerettighed, fordi jeg har ret til at kunne forsvare mod alle anklager. Og det forhindrer man jo, at jeg kan. Så igen, jeg håber da, at der er nogen, der rent faktisk myndigheder gider sådan, nå, han er et menneske, okay, måske vi skulle reagere på det her, og sørge for, at loven også gælder for ham, fordi han er et menneske jo. I stedet for bare, okay, du er udsat borger, jamen, så er du bare dømt på forhånd, du er bare skyldig, og alle fagpersoner, om de rent faktisk er fagpersoner eller ej, om de beviser det eller ej, de er ret, kan du holde din kæft, fordi du er udsat borger. Det håber jeg da snart, man gider at være med at have den tankegang bare sådan automatisk. Det kunne da være dejligt. Men igen, kan lige holde din kæft med dit ADHD i hvert fald, og så videre der, Manfred. Skal da prøve, så ja. Møgmøgen herfra, det her, ja, malkning af skattekroner, som der ikke er nogen, der interesserer sig for, så synlædende. Så, yes. Møgmøgen.